57 år har det været agerjord, der sås for sidste gang. Det sidste høstlet er i gang. Vi er i Hindemaj, eller Hindemade, som det også kaldes, et engområde ved vestenden af Haderslev Dam. Grundvandsspejlet er i mere end et halvt århundrede holdt kunstigt lavt ved hjælp af kraftige pumper, som har pumpet ferskvand over i kanalen og videre ud i havet. Jorden er købt op, og landmændene, som ejer englodderne, har fået erstatningsjord, så de kan videreføre deres erhverv. Billederne er fra 1993. Eneste landbrugsaktivitet i fremtiden bliver græsning i områdets yderkanter, for Hindemaj skal være en sø, en pladervandsø. Med siv og krat, der kan opsuge de næringssalte, fosfor og kvælstof, som ellers løber ud i Haderslev Dam. Der er tale om det største naturgenopretningsprojekt hidtil i Sønderjyllands Amt. Det er lavet i samarbejde mellem Vojens Kommune, Haderslev Kommune, Amtet og Skov- og Naturstyrelsen. Hovedformålet er at skaffe rent vand i Haderslev Dam. Nu er der lukket vand ud i området ved gennemgravning af diget. Allerede få måneder efter gennemgravningen i marts 1994 er fuglene i stort tal trukket ind i Hindemaj fra de omkringliggende områder. Svanen har bygget rede, og hejeren tager et strejftog hen over de nye øer, der er bygget som yngleplads i den nye sø. Gravænderne gør kur, og blishønsene har travlt med at tage sig af det første kuld unger. Herude i vandet er fuglene godt beskyttede fra menneskene på stierne, som går i udkanten af det nye søområde. Det var på baggrund af et initiativ fra Haderslevs daværende borgmester, at disse mænd stak hovederne sammen. Formanden for Amtets tekniske udvalg, Helge Jensen, kommuneingeniør Erik Buchholdt fra Haderslev, Nis Mikkelsen, borgmester i Vojens, og skovrydder Carsten Ørnsholdt. Der er tale om et sammenhængende vandsystem med Jernhytbækken, der fra Vojens løber gennem Ladegård Eng, Stævning Dam, forbi Tørning Mølle, Christiansdal, forbi Hindemaj i en kanal og videre ud i dammen. Forurenes der et sted, spredes forureningen i vandsystemet, og forurenet, det bliver der, og især, det blev der. Det er det algeplagede vand i Haderslev Dam et godt bevis på. Forureningskilderne er utallige. Fra luften ser vi Jernhytbækken løbe fra Vojens gennem Ladegård Eng, der skal oversvømmes til den forholdsvis store sø, der hedder Stævning Dam. Den bliver i sin sydlige ende til Mølledam ved Tørning Mølle, hvor vandet trækker en turbine. Herfra snor vandløbet sig videre gennem engen ned til Christiansdal, der stadig fungerer som et vanddrevet kraftværk. I en gravet kanal fortsætter vandet forbi Hindemaj og ud i Haderslev Dam. Undervejs er der utallige tilløb, som kan være med til at forurene området. Fra sidedalene kommer mange småbække, som er med til at afvande sidedalene. Markafløb og husspildevand ledes ned til de små vandløb fra de omkringliggende marker og gårde, og er med til at øge mængden af næringssalte i selve tunneldalen, hvorfra de føres ud i Haderslev Dam.
Der er tale om et af Danmarks ældste industriområder, selvom det i dag ser både landligt og idyllisk ud. Fundet af kværnstøen tyder på, at vandkraften har været udnyttet helt tilbage til vikingetiden. Først til at male korn, og senere til egentlige industriformål. I 1700-tallet var Christiansdal stor industri, først med vandkraft og siden med dampkraft, som vi ser det her på det gamle stik. I området blev der produceret spejle, klæde og papir. Der var kadaveranstalt og garveri, og også på Tørning Mølle var der industri. I dag ses kun de tilbageblevne bygninger, men på bunden af damme og vandløb gemmer tungmetaller sig levn fra tiden som industricenter. Dengang startede forureningen, siden af kloakvand fra to kommuner kommet til, og den naturlige balance er blevet stadig mere ødelagt. Der er sket forbedringer. Det nye rensningsanlæg i Vojens har øjeblikkeligt begrænset især fosforudledningen. I rensningsanlægget renses blandt andet vandet fra byens slagteri og fra det øvrige industri, som tidligere har været en kilde til forurening af vandsystemet. Men det er ikke nok, at byens spildevand bliver renset. Det er også nødvendigt, at alle de ejendomme, der ligger ned til vandløbene, får renset spildevandet. Og det kan de gøre ved at få etableret sivedræn, og det har Vojens Kommune bedt dem om. Det vil nok koste nogle penge, men det er nødvendigt, fordi hvis ikke det bliver lavet, så kommer systemet ikke til hægterne igen. Vi skal rundt til alle de kilder, der er til forureningen, før vi kan sige, det er i orden. Og lodsejerne langs vandsystemet var positiv over for projektet. Stort set så er det egentlig forløbet meget, meget smertefrit at få det med til det. Det kan da have været enkelt, det er måske har svært ved det. Måske økonomisk at magte, men altså det er forløbet meget godt, det her. Skyldes det en ny holdning til naturen, som man kan sige på den måde? Jamen det gør det uden tvivl. Altså folk har en anden holdning i dag, end man har for nogle år tilbage, med hensyn til at afholde udgifter til miljøforanstaltninger. Vandet bliver løbende undersøgt, så man kan se, om indsatsen hjælper. Det gør den, men hvornår får vi rent vand? Det tror jeg, vi får om 5-6 år. Men inden da er det nødvendigt, at vi hjælper naturen på vej. Og det har vi gjort allerede nu ved at sætte en masse små geder ud. Gederne er rovfisk, og de lever af skalle og brasen, altså det vi kalder skidtfisk. Skidtfiskene de lever af de der dafnier, som ellers holder algerne nede. Når der så bliver færre skidtfisk, så hjælper vi dafnierne. Og det giver så en chance for, at vi får klart vand igen. Et ønske fra Haderslevs borgere satte gang i projektet. De har haft mulighed for at følge opfiskningen af skidtfisk ved åben husarrangementer, og der er glæde over samarbejdet. Det er klart, at den opgave, den kunne vi ikke løfte alene. Og slet ikke på den måde, som vi faktisk oprindeligt havde tænkt os, at den skulle løses, nemlig med en oprensning af dammen, som var jo en opgave, som lå i mellem et 2- og 3-cifret millionbeløb, og det var faktisk først, da de nye metoder blev taget i brug, det der hedder biomanipulation, som gjorde det økonomisk muligt og attraktivt at gå i gang med opgaven sammen med andre. Det der oprindeligt skete var, at rovfiskene i dammene forsvandt, fordi de ikke kunne se byttet i det krumsede vand. Derfor har skaller og brasen bredt sig, de lever af dafnier, som er dyr. Dafnierne lever af alger, der er planter, og når dafnierne forsvinder, så breder algerne sig. Det er den onde cirkel. Den gode cirkel, det er, at man fisker skaller og brasen op, det giver dafnierne en chance. Samtidig har man standset tilførsel af næringssalte, som øger algetilvæksten. Der er udsat geder, som hedder skaller og brasen, og så skulle der være gode chancer for ren og ildrigt vand i Haderslev Dam. En erhvervsfisker står på fiskeriet, bistået af ledige fra Haderslev. Alene i 93 fiskede man 90 tons skidtfisk. Og så er tiden inde til at gå i gang med de store entreprenørarbejder i Hindemaj. En ny å skal lede landet fra Christiansdal til den nye sø i stedet for den hidtidige kanal. For at fuglene kan få fred til at ruge i de nye vandområder, bliver der skubbet jord sammen. Det bliver til 4 øer ude i den 35 hektar store nye sø. Langs bredderne bliver der etableret nye stisystemer, så naturelskere kan komme ud og se det nye naturområde.
og der skal bygges broer, så de kan færdes tørskoet over de nye vandløb, der åbnes. Og den 29. maj 1994 åbnes der så for vandet, og Hindemaj oversvømmes ved en dige gennemgravning. Ved en lille højtidelighed i forbindelse med gennemgravningen fortalte skovrider Carsten Ørnsholdt om de overordnede mål med projektet. Det drejer sig om renere vand, renere natur, mere divers natur, variation, flere fisk, flere fugle, flere store og små dyr. Kort sagt, bedre mulighed for, at flora og fauna kan udvikle sig i fremtiden. Der blev slukket for den gamle, veltjente pumpe, som hidtil har holdt hende mig tør, og gravemaskinerne kunne fortsætte deres arbejde med at omlægge vandløb, sætte propper i og vælte diger. Den gamle kanal bliver bevaret langs med søen til brug for kanosejlere, som ikke må komme ud i den nye sø. Hele projektet har kostet 7,5 millioner kroner. Udgifterne er fordelt mellem de to kommuner, amtet, Skov- og Naturstyrelsen, der har betalt 60%. Det vi har fra amtets side lyttet med til, det er jo de borgere, der fremkom med ønsker om, at vi skulle lave noget herude, og det blev så fremført fra Haderslev Kommunes side. Og så synes jeg, at vi kan glæde os over, at både borgere, kommuner, amt og så staten, de kunne finde sammen i det her samarbejde, for der var ingen af os, der kunne løfte det selv. Et af formålene med den store naturgenopretning har været at gøre Haderslev Dam og Tunneldalen til et tiltrækkende område for naturelskere. Naturen skal ikke ligge hen for videnskabsmænd, men kan man undgå at stresse naturen, når man lukker turisterne ind? Det er der altid en fare for, men i statsskovvæsen har vi en vigtig opgave i netop at sikre en ligelig fordeling mellem det, der hedder beskyttelse og benyttelse. Herude i Hindemaget har vi specielt gode muligheder for at lede og dirigere publikum, i det vi har nogle stiforløb, der er givende af kanaler og volde og broer. Og vi vil herude betjene os af at få publikum frem i kanterne af området, sådan at man i virkeligheden har oversigten over hele området og kan opleve dyrelivet fuldt og helt, uden at gå ind og forstyrre det. Hvad angår selve søfladen herude, der vil vi forhindre, vi vil sige nej til sejlads, kanoer vil vi holde op i kanalen, sådan at fuglelivet på de nye øer, der bliver lavet herude, får fuldstændig fred. Og fuglene har allerede lært at sætte pris på freden i de nye omgivelser. Ser vi forskellen, Hindemajs grønne enge er erstattet af et blankt vandspejl med fugleører. Oppe i vandløbene bygges fisketrappe ved Christiansdal og ved Tørning Mølle. Og målet er, at lystfiskerne i fremtiden skal kunne fange sig en god havørred i de rene vandløb. Når det grumsede vand engang bliver klart.